Hvad blev klokken? 48.2 minutter. Kæft, mand. Hvor fanden forsvandt tiden hen? Hvor helvede forsvandt den tid hen, når jeg vælger kraftedeme, mand. Nå, vi skal lige have lavet det her først. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian. Du er land på den danske bombasse. Min kanal, velkommen til. Godmorgen, velkommen til. Jeg har prøvet at tage jagt på i dag, og jeg synes allerede, det er måske lidt for varmt. Det er måske for tidligt. Det var for tidligt at tage den på. Det var dumt af mig, fjolle mig. Hvad er der at sige, udover at det er, det er onsdag, og jeg har havde næseblod, mens jeg stod i badet. Det er sådan noget, jeg får en gang imellem. Jeg har tynde blodkarsvægge, noget. Jeg ved det ikke, men det er sjovt nok, fordi det er første gang, jeg tror faktisk, det er første gang i år, at jeg har næseblod. Og der er et eller andet, der generer mig i mit øje. Jeg sad og klappet for at synke lyden op, så er der et eller andet, der fløj ind i mit øje. Altså, så hårdt klapper jeg jo heller ikke, vel? Altså. Så havde jeg forresten lillefar, han spurgte om noget. Lillefar, han spurgte om noget med investering. Om det er sådan noget... hvad fanden var han spurgte om? Om det er trading, ja. Nej, altså det jeg tænker på, det hedder fond. Jeg er ikke sikker. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, jeg snakker om her. Det er en form for bank, som ikke laver ret meget andet end at investere med dine penge. Og det gør den igennem aktier. Og så spreder den ud over dine aktier. Det er det eneste. Der er ikke noget trading. Der er ikke noget som helst andet i det. Det er bare det, jeg ved. Jeg ved ikke, om den kan trade. Det ved jeg ikke. Og jeg ved heller ikke, hvad trading går ud på. Sådan helt præcis. Jeg ved, det er nogen, der køber noget og bytter med noget andet. Og så bytter de med noget andet igen. Og så er der noget med noget sukker og noget olie og noget... Hvad er det? Er det sukker? Olie, guld, sølv i meget store mængder. Og så putter de det, så sender de det frem og tilbage. Ja, det er trading, sådan cirka. I grove træk vil jeg nok gå ud på. Men da jeg ligesom ikke rigtig ved så meget om trading, vil jeg ikke begynde at snakke om trading, fordi det vil fandme være mærkeligt, hvis jeg gjorde det. For jeg ved ikke ingenting om det. Og så længe man ikke ved noget om det, så skal man heller ikke begynde at kæve løs om det. Der er mange ting, jeg ikke ved en skid om, og så begynder jeg at kæve løs, så det er bare så dumt at sige. Jeg synes selv, det er sjovt. Nej, min hue. Og det er ikke en nissehue. Tag dig sammen. Så har vi lige fået det på det rene, fordi alle folk de spørger, hvad er det for en nissehue? Hvad er det for en nissehue? Det er faktisk halsemuffedisse ting noget. Den hedder vist nok muffedisse. Halsemuffedisse. Det er en til, når du går ud i meget, meget, meget kolde områder. Så kan du have den her trukket op over hovedet, og så kan du have den til at slutte til, og så kan du have en hue på samtidig. Men så ikke nok med det, så fordi den har sådan et langt stykke, så kan du putte den ned, og så kan du dække din hals til også. Men jeg har så bare valgt at bruge den sort del som huen, fordi den er lidt varmere end stofdelen, og så lader stofdelen hænge og dingle. Det kan da godt være, der nogen, der synes, det ser underligt ud, men det er jeg sgu lidt ligeglad med. Jeg synes, det er fedt. Jeg kan godt lide, at jeg ser fjollet ud. Jo. Er der ellers andet, vi lige bør sådan lige ryste med nu her? Vi skal ud og hente børn. Jeg aner ikke, hvad dagen den bringer, for det er ikke torsdag. Jeg tror nok, jeg har en tur kl. 12, som ikke bliver til noget, fordi drengen ikke har skulle i skole. De får i torsdag, onsdag, de får i onsdag. Ja, det er sådan cirka det. Det er sådan cirka det. Og ellers så er det altså kun aktier, jeg snakker om, fordi det er kun aktier, jeg ved en lille bitte smule om, og det er kun aktier, jeg har gjort en lille bitte smule i. Jeg har ikke gjort noget som helst andet, når det kommer til investering eller økonomi eller noget som helst. Det er som sådan heller ikke... Hvis man ikke har råd til det, skal man lade være med det. Altså hvis du ikke har råd til at tabe de penge, det skal være penge, du bruger, som du har råd til at tabe. Hvad mener jeg præcis med det, når jeg siger det? Jamen det mener jeg, at når du har betalt alle dine regninger, når du har betalt alle dine udgifter, når du har betalt lillemors lommepenge, ikke nødvendigvis lillemor og lillefar, det er ikke dem, jeg snakker om, men din kones, din kæreste, din bedre halvdel, din partners lommepenge, hvis hun skal have sådan nogen, din egen lommepenge, det der så er til overs, og du har betalt ind til alle dine opsparinger. Når det så er gjort, og du så har nogle penge tilbage, og du så snakker med din bedre halvdel om det, din kæreste, din partner, din lille mor, din whatever det nu er, du har, hvis du har sådan en. Og hvis det er dig selv alene, så behøver du selvfølgelig ikke snakke om lompenge og snakke med hende om det. Men så de penge, du har, når du har betalt alt, hvad du skal betale, og du så har nogle penge, du ikke sådan rigtig ved, hvad du skal gøre ved. Du står lidt og tænker, skal jeg tørre mås med dem, eller skal jeg bare gå ned og drikke dem op nede i byen? Det er den slags penge, jeg snakker om. Du skal ikke tage dig råd til det. Du skal have råd til og kan tabe de her penge. Det er ikke noget med, at du skal spinke og spare og leve af havregryn og alt muligt andet. Det skal du ikke. Så vælger jeg så at sige, fint nok, så laver jeg en opsparing til minimumsbeløbet, som er indbetaling på de her bankefonde tingester her. Når du har gjort det, og du så har nået 500, hvis det nu
er målet, hvis det nu er målet, ikke, så sætter du 500 kroner ind, og så gør du det bare så tidligt, så hurtigt, så ungt som muligt, som du overhovedet kan komme afsted med. Sådan, så du, de her penge her, de kan få lov til at vokse, fordi de vil stige stille og roligt hen over tid. Det er det, jeg sagde. Men så falder de måske et år, og så stiger de, og så falder de, og så kommer det helt ned i bundskrab, og så kommer det op igen. Aktier er ikke noget, du skal holde øje med. Aktier skal stå og passe sig selv. Over tiden vil de vokse. Stort set alle aktier vokser. Så det der med at sidde og holde øje med, åh, nu stiger det, nu falder selv. Nej, du skal tænke langt. Det her, det er ikke en sprint. Lidt ligesom i YouTube, det er heller ikke en sprint. Det er en maraton. Du skal blive ved. Det samme gælder også for det her. Det her, det er en langvarende periode. Det er din opsparing til, når du bliver 60. Hvis du står og er 20, så skal du sådan set være ligeglad med den i 20, 40, 60, 70, knap 80 år, ikke? Så det er næsten 60 år, du skal være ligeglad med den i. På den tid, der vil der være en jævn stigning igennem de år. Fordi det er statistikkerne, de viser. Jo længere tid, du har dine penge til at være derinde, jo mere vil det blive i værdi. Jeg ved godt, at der er nogen, der aktiesprinter. Det ved jeg godt. Men så skal du ud af med at sidde ved salgsknappen. Når den er oppe at peak, så skal du kunne trykke på selv, og så skal den kunne... Og så skal pengene stå ind på din konto. Det gør de bare ikke for os almindelige dødelige borgere. Og det er der, i problemet er. Tror jeg. Det er ikke sikkert, at jeg har ret. Jeg skulle lige huske godt. Kan godt være uret. Nå, skal vi gøre det? Ja, det skal vi faktisk, fordi klokken er 8:50, og jeg skal ikke have den første barn med. Han er sygemeldt, så jeg skal lige pakke lyset ned. Vi ses senere, når børnene lige er sat af. Det var sgu Tandrup. Der var hilser, fin hilsning. Jeg kunne ikke se, om det var en togbus, eller hvad fanden det var. Kunne vi prøve at slukke den der motor der? Jamen, så åbenbart ikke. Lortebus. Så vi holder bare her og bruger brændstof. 1,06 liter. Hvad så kunne du? Din fuck. Hvad fuck skulle det koste alt det brændstof for din fuck? Jeg har fået samlet skolebørnene op og fået læsset dem af. Jeg havde 3 dage. Ja, fordi jeg mangler en. Han har været på ferie. Han var syg de 2 sidste dage i ugen før den her. Det må jeg så ved sidste uge, Brian. Nå ja. Ja. 2 dage var han syg der. 3 dage, et eller andet. Og så har jeg en fri hele den her uge og hele næste uge også. Jeg går lidt og overvejer, om jeg skal streame i løbet af næste uge. Fordi jeg har fundet et spil, der interesserer mig. Jeg har fundet et spil, der fanger mig. Fundet et spil, jeg har lyst til at bruge tid i, tror jeg. Jeg tror, det har noget med det at gøre. Men jeg kan jo selvfølgelig tage fejl. Det ved jeg da godt. Men det gør jeg ikke, fordi jeg er Brian. Og jeg er en sej Brian. Og jeg er den bedste Brian i verden. Den er sgu da åndssvær lige i øjeblikket. Skift gearne og bær dig om med din Så jeg er på vej ud i skoven, hvor der er mørkt. Nu er toget hele morgenen. Folk kører rundt med mig og tjener toglygter i ansigtet på mig. Jeg gider det ikke. Jeg vil gerne have folk, de lader være med sådan noget pace. Men det gider folk ikke, fordi de er nogle tumlinge. Skal vi prøve at tage reglen om, hvor må du egentlig køre med toglygter hen? Der er egentlig ikke rigtig nogen regler omkring toglygter. Nej, men det siges, når du... og det er højst sandsynligt den regel, de kører på. Der er ikke rigtig nogen toglygteregler, men det er der lidt alligevel. For du får at vide, at du må ikke køre med toglygter i en indre by. Du må ikke køre toglygter, når der er nogen bagved dig. Du må... og så bør du bare ikke køre med toglys. Når jeg kan se dit køretøj... For helvede! Jeg kører med forlygter. Du kører med baglygter. Hvis vi kan se hinanden, er der ingen grund til toglys. Kan du fatte det? Nej. Så skal du nok ikke have kørekort, så skal du nok ikke have bil. Så burde du bare afstraffes med en lille nakkeskud. Fordi du er en syg hest. En dårlig hest. En hest, der bare skal have en tæsk med en vognstang. Jeg forsøgte at signalere til en her i morges, at han skulle slukke sit toglys. Idioten er bare helt blank. Der gad jeg godt, at der var et eller andet toglygtsindikator-pis, der gjorde det nemt for idioter at forstå. Sluk dit lort. Jeg gider ikke have det op i mit ansigt. Men problemet er det, at hvis jeg tænder mit langt lys, så generer jeg dem, der kommer imod mig. Men det plejer som regel virke. Så blinker jeg et par gange med det lange lys. Og så tænker jeg godt, du er helt snot dum, plukker mit forlygter, så du overhovedet ikke kan se mig. Så har jeg bare sådan 2 små pærer ude i siden, der indikerer, at jeg kører her. For jeg kan godt se dig. Og idioterne, der kommer over modsat side, de tror, oh my god, han har glemt at tænde forlygterne, der er slet ikke noget lys på, han tror, at den... Hold nu kæft, din nar. Jeg kan se dig. Jeg skal bare den idiot op foran til at forstå, at han skal kraftigt køre rundt med toglys på, når jeg kører bagved ham. Den idiot. Eller også, så skulle man have sådan en eller anden missil. Ja, yeah, man skulle have en missil, så man bare kunne skyde den toglygt væk. At resten af bilen så forsvinder. Det er okay. Fordi idioten var jo dum nok til ikke at forstå signaler i trafikken. Det samme gælder også dem der ikke kan finde ud af at blinke.
Åh, dem de skulle fjernes fra jordens overflade. Blink for helvede, signaler til mig, så jeg kan komme videre i min hverdag. Ej? Din fuck. Jeg er den der smutte, vi ses over på takstationen. Nu gider jeg ikke sidde og skælde ud på flere, og jeg er rigtig god til at skælde ud. Så lad os lige se. Har vi noget positivt? Nej, okay, godt. Vi kører ind i Mariefjord Kommune. Var det positivt? Nej, okay, godt. Vi ses senere. Det er ikke så godt. Og den er over 200 i dag. 15.31, hvis du ikke selv kunne læse. Og hvis jeg ikke kunne læse det for dig, så er det 15.31. Gør lige sådan her, tror jeg. Det går, hvis... Et gen sgu nok, du gamle. Men ellers så har man ikke så meget andet at sige end 15.31. Jeg er træt af, at jeg har taget jagt på. Der er faktisk været 11,5 hele morgen, uanset hvor jeg har været. Så det er jo ikke så galt. Det er faktisk dejligt, man har godt vejr her om morgenen. Ja. Husk at komme ind og se min stream. Det skulle jeg måske have sagt i morges. Jeg overvejede faktisk også at lade være med at sige det til jer, fordi at, hvis I alle sammen kom ind, så ville jeg slet ikke kunne følge med. Jeg ville slet ikke kunne følge med, så det skulle egentlig godt nok ikke komme ind. Jeg er sådan mere til de der hyggestreams. Hvorfor? Fordi at hyggestream, det er mere ned til jorden. Og det der med, at jeg skal sidde og følge med, jeg har haft problemer. Jeg seriøst har problemer med at følge med, bare der er 8 i chatten. 8 mennesker i en chat, det er nok til, at jeg ikke kan følge med. Så er der noget internt imellem dem, der skriver, og så er der nogen, der forsøger at sige noget til mig. Og så er der nogen, der forsøger at referere tilbage til noget, jeg måske ikke fik læst. Og så sidder jeg sådan og læser overfra, ned og overfra, ned og overfra, ned og overfra. Og jeg kommer til at gentage mig selv, og det bliver noget værre lort, og den har du besvaret. Nå, for helvede, det har jeg da også. Ja, det er da også rigtigt. Så jeg faktisk bare hellere spille, så I behøver faktisk ikke komme ind. Det er faktisk okay, I ikke kommer ind. I må gerne komme og se den efterfølgende, hvis I har lyst til det. Men ellers bare lad være, det er helt okay. Det er helt okay. Det er helt okay. Vi dør ikke. Jeg dør. Der er ikke nogen, der dør af det. Okay. Åh nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Vi skal lige træde på bremsen også. Her i går, da jeg kom hjem, der sluttede jeg forresten videoen af med at sige noget med min lille buff, der måske havde opført sig uartigt. Og det kan vi vist godt blive enige om. Det var sådan set det, den gjorde. Den havde ikke været særlig sølig buff. Den havde været en slem buff. Og det skal jeg lige bevise over for jer. Ved at så spille den her video her. Hey, hold din kæft. Det er mig, der snakker, mand. Fordi den her, den sendte jeg faktisk til en anden. Er du klar? Bare start. Nu skal du se, hvorfor det er, jeg aldrig giver Kirsten kurven med ind i buret. Fordi det kan hun ikke finde ud af at styre. Prøv at se, den vender på ryggen. Den vender helt forkert, den der. Og det er den lortebuff der, den har lavet den lortebuff, Derfor. Og jeg vidste godt, at hun ville gøre det. Og jeg synes, det var træls, hun gjorde det. Jeg forstår ikke, hun gør det. For den grund til at gøre det. Alle andre dage, så hun den sødeste lille buff. Og i går, der hun også i bag. Vi gik jo over med bilen over til værkstedet. Vi kørte over på værkstedet med bilen og havde hunden med i vognen og tog hende med. Og så gik vi hjem igennem skoven. Det skulle jeg aldrig have gjort, man er da sindssyg. Det er jo regnet, og der er sand, og der er grus, og der er snask, og der er alt muligt, der bare kan komme i den lille lange pels, som hun har efterhånden. Og det vil sige, at hun skal snart klippes. Det bliver hun sgu nødt til. Fordi det andet her, det fungerer ikke for mig. It is not fungering for me. Så jeg vil bare lige sige det til jer, sådan, så I var klar over, at det er omstændighederne. Og nu ligger en lille buff hernede. Det der. Der er en gammel buff. Yes. Den er lige der. Og det er sjovt nok, fordi hun gør det ikke i andre kurve. Hun gør det ikke i kurve, når jeg er hjemme. Hun gør det ikke, når jeg ikke er hjemme. Hun gør det ikke, når hun går rundt og har den store areal. Hun gør det, så snart kurven kommer ind i buret. Så skal den bare flippes rundt. Og jeg forstår ikke, hvorfor. Jeg forstår det ikke. Og jeg kommer nok ikke til at forstå det. Hun er hundehjerne, og ikke en grisehjerne. Hvis hun var en grisehjerne, så kunne vi åbenbart tale med hende, kommunikere med hende, forstå hende. Men det, nej. Det er et stort fint nej herfra. Jeg vil sætte mig ned og redigere. Kan du holde munden her, til vi ses igen? Yeah, motherfucker. Jeg forstår det ikke. Så fordi at jeg ringede til Überfyrsten for at høre, er han i skole eller er han ikke i skole? Han er ikke i skole. Okay, godt. Hvad så? Skal jeg køre over her og tage dem der over i Arden? Ja, nej. Åh, prøv lige at vente lidt. Det må du gøre.
Nå, så gør jeg det. Så vi skal over have børnene over i arten. Ja. Og sådan det. Hold da. Hvad fanden gik det ud på? Der var bamser fra den ene side af køretøjet til den anden side af køretøjet på taget. I begge ender. Ikke sådan hele vejen igennem, men front og bag. Og nu har jeg alligevel kørt en del, og det køretøj har jeg ikke set før. Jeg sidder lidt og tænker, det sidste jeg hørte, da jeg gik ud af døren, det var endnu en orkan. Den vildeste orkan i de sidste 100 år, der rammer Floridas kyst. Hvorfor er det egentlig? Det var i hvert fald sådan, jeg registrerede det. Hvorfor er det egentlig altid kun USA, der får UFO'er og orkaner? Hurra for, at det kun er USA, der får det. Altså, hurra for. Men alligevel, jeg synes sgu da, det er lidt mærkeligt. Hvad for, at vi får storm, orkaner? Får vi orkaner herhjemme? Dengang det var knap, der hed det kun storm. Stiv cooling til storm, eller storm til stiv cooling. Og derudover, så går du så blæst vindstød til stormstyrke. Til storm. Stormstyrke, ja. Jeg tror ikke, jeg har... Det ved jeg ikke, altså. Vi har jo haft de der forskellige Bodil og hvad fanden de nu ellers hedder alle sammen. Dem har vi jo haft her i landet. Det er jo ikke sådan en dem der vivler rundt, vel? Og det er sådan en, jeg tænker på hver eneste gang, at USA, de bliver nævnt. Og den her, den rammer med 250 km i timen. Det er sgu alligevel voldsomt. Det er sgu alligevel voldsomt, hva'? Ja, crazy shit. Og herhjemme, så siger de så, jeg synes ikke, det var delvis skyet. Jeg mener, hun så pletvis skyet. Delvis er også en god put ord på tingene. Uanset hvad retning jeg kigger i, så er der skyet over det hele. Så det kan i hvert fald ikke være pletvis og delvis. Det kan godt være delvis. Nej, del. En delvis, ikke? Altså, du tager en del, og så deler du. Så er du to dele. Eller flere dele. Vi holder op med at bruge sprog, som det var. Det er fandme for dårligt. Jamen, jeg vil ønske samtidig, at vi havde de gamle ord tilbage og det gamle sprog. Det er meget nemmere. Det kan godt være, det tog lidt længere tid om at sige bil, fordi det var en automobil. Men det er stadigvæk være rarere. Jeg kører over for fat i børnene over i arten. Så formoder jeg stærkt, at det er mine egne børn, jeg skal hente bagefter, så vi ses senere, når de skal samles op. Og må da kraftedme nok med det klappe gade over det, min lille... Det lille fuuuuk. Det lille fuuuuk. Jeg har kørt børnene over for arten. Og de havde bare fundet alverdens lyde til at genere en med. Ikke bare sådan, jeg kan en sang, der kan drive dig til vanvig, jeg kan en sang, der kan drive dig til vanvig, jeg kan en sang, og så kommer der alverdens lyde, vel? Det er ikke bare den. Den havde de ikke engang spillet. Der var den der, Kasper har en lille bip, ikke? Den var der, og så var der sådan en tinnitus lyd. Og så var der en eller anden, han sad bare og trykkede på sådan et horn forfra. Oh, jeg skulle virkelig findre min indre ro. Altså, jeg lånte virkelig af Christian Drastrup der, det kan jeg godt sige. Det var sådan, Christian, hjælp mig. Han sendte mig positiv energi, det var lækkert. Jeg skulle virkelig finde indre ro dybt ned, som jeg overhovedet ikke havde. Så jamen, det var så godt, Christian lige kunne bidrage med noget der. Det var da helt hundre. Fordi det var satanede, det var da lige før, jeg var ved at få det dårligt indeni. Og smage nogle børn. Men man må ikke smage børn. Nej, men hvis man nu bare kører dem over, ja, så mister det kørekort. Kraftedeme for dårligt, det er et eller andet sted. At der er regler for den slags. Altså. Ser du et barn, ser du en eller anden træls ting, som du ikke kan lide. Kør ind i den, kør den ned, kør den over. Ikke? Det kunne godt være, det var sådan ret farligt for folk generelt at køre, eller gå på fortove eller andre steder. Der er min svigermor! Og får man bare tæsk over fra den anden side. Det er min mor! Ja, det der siger, det er min svigermor! Og så kan det godt være, man var lidt upopulær lige der. Det tror jeg sgu hurtigt, man kunne blive, mand. Det var måske ikke en god idé, Brian fik der. Nej. Nå, det er min bankrådgiver, der ikke gider give mig et lån. Boom. Så dem, der er helt utilfredse med det hele, de kører bare ind igennem banken og jagter personen. Ind igennem glaspartiet. Du skal sætte dig ned og give mig det lån. Boom. Nej, det kunne godt være, du lige får lidt for meget til den kriminelle side. Nå, jeg er i hvert fald på vej op til Skørping Skole, har fået afleveret de der børn fra arten af, så det er godt nok, hurra for det, og så alle der, de der frustrationstingester, der de har gang i. Nå, nok snakke om bankrådgiver, hvad der tilhører, og svigermøder og børn, der er træls og sådan noget, vi kan ikke bare køre dem over, det må vi ikke, det gør vi ikke, det kan vi ikke, det er der lov imod, desværre. Eller måske for dem, der er temmelig hadet, heldigt nok,
Det redder jo ligesom deres liv. Vi ses, når mine skolebørn lige sætter af. B, C, D, F, G, H, J, K. Kører lige op på Skørping Skole og henter dem. For det er det, de skal. Det er det, jeg gør. Det er det, jeg er god til. J. Nå! Skal du tage det, men det skal være en lille sætter. Jeg fik 2 børn mere på turen i dag, som ikke var på min liste. Det er, fordi en af mine kollegaer havde brug for hjælp. Og det fik han så. Fordi han har været så god at hjælpe mig andre gange. Så jeg tog 2 af hans, fordi han fik en tømmer på besøg, da klokken var 16, så der skulle han gerne være hjemme til. Og de 2 børn, jeg tog med, det sparede ham 12 minutter. Og apropos 12 minutter, det er faktisk sjovt. Hvis du spørger mig, hvor langt der er derfra dertil, så ved jeg det ikke kilometermæssigt, men jeg ved det i tid. Hvis spørger du en chauffør, så regner han stort set altid ting ud i tid. En meget sjældent kilometermæssigt, vi siger, ah, men der er 16 kilometer. Det plejer at være sådan noget med, det tager 19 minutter. For eksempel her fra min bogpæl og så til Aalborg, der er 38 minutter. Herfra så til Randers, så der, tror det er 25 eller 35 minutter. Nej, det er 35 minutter. Der er 45 til Viborg, der er, tror det er 55 minutter eller 54 minutter til Aarhus. 20 minutter til Hobro. Nej, 14 minutter til Hobro. Og er det 19 minutter til Aarhus. Hvorfor jeg ved det, det ved jeg ikke. Men sådan noget, det ved jeg bare. Jeg har ikke brug for kilometerne, for det er ikke det, det kræver. Det er tiden, det kræver for mig om at køre den distance. Og så er det som regel afsted i god tid. Fordi så siger du gerne 25 minutter til Aarhus, for eksempel. Så har du god tid. Så kan du møde en traktor, så behøver du ikke sidde og hoppe og danse og stresse. Eksplodere ud over det hele. Det har sin fordel lige at være på forkanten. Tag hjemmefra i god tid, uanset hvor du skal hen. Det er et rigtig godt tip. Altså, jeg har også hentet mine skolebørn, og der var der så de der 2 ekstra der. Det var ikke, fordi jeg mærkede det som sådan. Det tog ikke længere tid for mig. Det var bare en anden vej på min rute. Så det går nok. Har sat samlet børnene op, har sat dem af, og nu er jeg hjemme. Og har også lige været oppe ved mekanikeren. Fik nøglen med, men han havde ingen regning færdiggjort til mig. Men den havde han lige kigget på i aften, så den kunne jeg kigge forbi i morgen. Og han sagde, at han skulle i hvert fald nok være der. Nå, super du. Jeg vil nemlig bare gerne have den slags ud af verden, så det er ikke et hængeparti, så den hænger der, lige pludselig kommer ind ad døren, og jeg aner ikke, hvor. Altså, jeg har brugt pengene på noget andet, eller whatever det nu må være, ikke? Det gider jeg ikke. Der vil bare gerne have styr på den slags. Sådan som man ikke har et hængeparti, sådan som man ikke har noget, der kommer uventet ind ad døren, så kan man lige så godt få det ud af verden, mens man har pengene til det. Og det tager ham ikke lang tid om at lige at lave det, og så har han pengene på kontoen, i stedet for at han skal gå og vente på det alligevel. Altså for helvede, ikke? For helvede? Nå. Han sagde, at det var bare et helt almindeligt nede på jorden, stille og rolig service. Fedt nok, så er det jo også ud af verden. Så er det styr på det. Så går der, hvad siger han, 360 dage, 365 dage, 360 dage til næste gang. Ja. Så det er rart. Ja. Ja. Jeg vil smutte ind til min buff. Jeg vil gå ind og redigere for styr på det her. Og så vil jeg sige, at vi ses. I morgen. Det er onsdag i dag. Torsdag morgen. I morgen skal jeg huske at sige god weekend til dig. Og god ferie. Fordi at, jeg har en efterårsferie. Uge 42. Jeg regner med at streame i uge 42. Så hvis du har lyst til at kigge ind forbi, så husk at holde dig notificeret. Og klokken og alt det pjat der. Ikke? Og hvis du ikke gør det, så er det også okay. Fordi så får jeg ikke stresset af chatten. Mit navn er Brian. Det her er den danske brumbasse. Jeg siger tusind tak, fordi du kiggede ind og fulgte med her på kanalen. Kan du holde den flyvende? Zzzz.